Ja, jeg hedder Lars Ørhøj og er produktionsdirektør på reklamebureauet Envision i Aarhus. Hele formålet med at prøve at automatisere arbejdsgange i huset er først og fremmest at gøre det mere effektivt. Og der har man jo nogle valg, enten kan man automatisere, eller man kan vælge at outsource forskellige operationer. Og det er nok her, hvor Switch spiller en stor rolle omkring automatiseringen. De ting, vi forsøger at styre og automatisere gennem Switch, det er noget, jeg tror, de fleste gør. Hele præpress-delen genererer PDF-filer, pre-flighted PDF-filer. Så er det at generere versioner af PDF'er, for eksempel fra print til web, til internettet. Og så bruger vi en hel del tid på at forbedre vores styring af billeder gennem huset. Det er sådan, at vi laver en hel del reklametryksager til detailhandlen, så vi har en stor del billeder, der kommer ind og ud af huset hele tiden. Og der er Switch en vigtig del af det workflow. De programmer, vi bruger gennem Switch, det er nogle af de almindelige, tror jeg, Acrobat Professional, det er PitchStop-serveren, det er Photoshop, det er InDesign, via Made to Print for eksempel. Så bruger vi Enverge, som er ret interessant i forhold til det at få billeder ind i huset fra vores fotografer. Vi kigger en hel del på automatisk billedbehandling lige nu via Claro-applikationen. Så det er dem, vi arbejder med lige nu. Ja, altså vi kigger også på andre måder at automatisere på, men så er det typisk via vores egen udvikling, som så er meget dedikeret for eksempel på en enkelt kunde eller en enkelt operation, hvis vi mener, det er mere effektivt. Og ellers har vi jo haft Switch i huset gennem en del år. Jeg tror, en af styrkerne ved en applikation som Switch, det er netop, at det er let at gå til. Det er meget let at skabe et grundworkflow for at løse et eller andet problem, eller fjerne en kø eller en flaskehals i produktionen. Der er Switch meget, meget let at gå til, så det er ikke sådan, at vi planlægger et halvt år frem, at nu er det her, vi vil. Det tager vi lidt, som det kommer. Jeg tror, at den største fordel ved Switch rent forretningsmæssigt, det er, at vi får bundet os selv tættere sammen med dem, vi rent faktisk arbejder sammen med. Om det så er fotografer, eller trykkerier, eller outsourcing i andre lande, så er det at vi får bundet de her operationer meget, meget tættere sammen, end vi kunne gøre før. Jeg tror, det vi kommer til at udvikle mest omkring Switch inden for det næste års tid, det er at kigge endnu mere på billeder og automatisering af billedbehandling som en støtte til vores egen billedbehandlere. Og det bliver mere og mere at få det integreret i noget fælles, altså de automatiske billedbehandling for eksempel i forhold til at sende ting ind og ud af huset.